Ja, så er vi kommet på landjorden, og vi er kommet nu for at kigge på den nye AVNX lokkegæs. Jeg står med en skal her, som er flokket over det hele. Det er både krop og hoved, der har fået den nye, fine, korte flok. De skinner simpelthen ikke i solen. Vi står her faktisk i solskin i dag, og der er jo overhovedet ikke noget at se på dem. Bagdel her, som også syner rigtig godt, når gæsene de kommer ind bagfra, det gør de jo, når vi altid ligger med vinden i ryggen. I øvrigt så hedder jeg Claus Nymark, og jeg har gået på gåsejagt i nogle år, må man sige, en enkelt gås også. De er meget detaljerede, de her lokkegæs fra AVNX. Det er Fred Zink, der har designet fuglen, og det er en carver, der hedder Rick Johansen, som har skulpteret de her fugle, modellerer dem. De er meget, meget fine i flere detaljer, og de er også en stor skal, som syner godt. Den kan hjælpe os til at få de her store fugle på forsvarlig skudhold, så vi kan få dem nedlagt uden anskydninger. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi bruger det bedste grej, som er til rådighed. Vi skal i hvert fald have et skud, de her, for at se, om vi kan trække fuglene ind, som vi plejer. De er lavet i et rigtigt blødt plastmateriale, som man kan se her. Hvis man kender fra billige lokkefugle, så har de jo en tendens til ligesom at krølle sig sammen. Og det vil sige, at man får ikke helt den effekt ud af det, og det kan også tippe i vinden. Og det vil sige, at man skal rejse fra sin hjul ud og stille dem op igen. Det er ikke så hensigtsmæssigt, hvis man sidder midt i et træk. Det er oversized, det vil sige, at den er større end normalvis. Gør de synes mere, når de ligger som skaller.